Hej vi er. Vi skulle prøve at se på det kortspil, der hedder Smæk på tegnsætningen, de 4 stoptegn. Og hele kortspillet, det er sådan set lagt op her. Vi har smækkortene, som man smækker på, og heroppe der har vi de 4 stoptegns spørgsmålskort. Der har vi altså spørgsmålstegn, kolon, udråbstegn og punktum, og så har vi det her, der hedder bonusspørgsmål, som er en blanding af de 3, men på en lidt mere specifik facon. Her foran, der har vi det, der kaldes dækkortene. Og årsagen til, at vi har dem, det er jo fordi, at på spørgsmålskortenes bagside, der har vi facit. Og så for, at man ikke skal kunne sidde og lure, så der er ikke nogen bagside, så bliver man nødt til at lige lægge det her dækkort på, så vi lige får skærmet for de mest nysgerrige af spillerne. Sådan her. Herover der har vi det, der kaldes signalkortene. Og signalkortene, det er sådan set det, der giver signalet til, hvorfor et kort man skal smække på, eller man kan sige, hvorfor et stoptegn eller bonusspørgsmål man kan smække på. Og man bestemmer selv, om man vil trække et tilfældigt kort, om man vil lægge det med rækkefølge, så man tager dem en af gangen efterhånden, så man smækker, eller om man eventuelt ønsker at sige, nu tager vi kun spørgsmål i det her værksted de næste 20 minutter. Det bestemmer man selv. Og i virkeligheden, så kan man sige, at smækkortene, det er jo faktisk bare en del, eller signalkortene er jo faktisk bare en del af smækkortene, som ligger her. Godt. Og så har vi her vejledningen, som man kan orientere sig i. Godt. Og spillet det foregår ved, at jeg her nu er dealer. Øverst så har vi spørgsmålstegnskortet, og det vil sige, at det er spørgsmålstegn, der skal smækkes på. Vi har vores 2 spillere, og nu skal jeg så begynde at vende kort, og når vi så rammer et spørgsmålstegn, så skal der så smækkes. Og jeg holder fingrene godt til mig, så jeg ikke får nogen ordenalerne. Sådan der. Og det var så Pernille, som smækkede først. Og hun får så et point, hvis hun kan svare rigtigt på det her spørgsmål. Så nu trækker vi kortet, og her vælger man jo selv, om Pernille skal læse det op selv, og så svare på spørgsmålet, eller om jeg skal læse det op, hvor der står, hvor skal der være spørgsmålstegn i følgende sætning. Vil du med i biografen spurgte Leo, og så på bagsiden har man så facitsvaret på det spørgsmål. Og hvis Pernille så svarer rigtigt, så får hun så det her spørgsmålskort som point. Og vi stikker så spørgsmålskortet ned i spørgsmålsbunken, og så fortsætter vi med at smække. Enten så vælger vi nu, i den rækkefølge der er, så vælger vi det næste, det bliver så et bonusspørgsmål. De er så tricky, skal jeg så lige sige, at i det tilfælde, at man smækker rigtigt på sådan et, så får man faktisk 2 point. Men ellers så foregår spillet med, at jeg fortsætter som dealer, fortsætter med at deale kort. Kompetenterne de smækker, og i det omfang, som de kan svare rigtigt, så får de et point. Og når min smækkortsbunke den er tom, så er det den, der har fået flest point, der har vundet. Det var det hele. Smæk på tegnsætningen, de 4 stoptegn. Hvis man har flere spørgsmål, eller godt kunne tænke sig at dykke lidt mere ned i reglerne, så foreslår jeg, at man læser den her regel for dig. Og hvis man er lidt i tvivl om, hvordan man afvikler selve smæk på tegnsætningen, eller selve smækspillet, eller slapjack, som det hedder på engelsk, så kan man eventuelt se den første video i serien, hvor jeg lige forklarer kort, hvordan spillet afvikles. Det var det hele. Tak for nu.